Det er Tobias' far. Og jeg har en besked til hackeren. Okay. Hallo? Det er Tobias' far. Jeg kender dig ikke. Du skal vide, at jeg synes, det du har gjort, det er noget af det mest usle, man kan gøre på internettet. Ja. Især over for en dreng som Tobias. Det er simpelthen så forkasteligt. Hvad er sådan noget? Jeg er faktisk temmelig vred på dig over det. Hvad er sådan noget? Men jeg vil også sige til dig, at hvis ikke du stopper, så vil jeg ringe til politiet. Man kan altid spore sådan en som dig. Er du dum eller hvad? Jeg er Tobias' far. Så er du bare en lille nar. Jeg er Tobias' far. Ved du hvad, nu synes jeg, du skulle tage og droppe det quiz her, ikke? Så du kommer til at stå til regnskab for det, hvis ikke du lader Tobias være i fred.